Siden 2002 har Bo Spillerberg været fast inventar hos KIF Kolding. Manden med 8-tallet på ryggen og klubrekorden for fleste kampe er blevet 38 år, fylder 39 om en måned, og har netop skrevet under på en kontrakt med store gallen fra Schweiz. Det meddelte Spillerberg i går, og årsagen til skiftet væk fra Kolding skal findes i flere ting. Læs også, Lars Krogh Jeppesen får job i KIF håndbold, det handler for mig om muligheden og timingen, og så er det det rigtige sted. Skulle det nogensinde være, også inden jeg blev alt for gammel, så var det nu. Det bliver ikke et sted med lange ture og meget tid væk, der er fokus på håndbolden og så at få en god oplevelse. Jeg tager derned for at vinde noget, og det er en gammel og stolt klub, som har haltet bagefter hvad det angår, men derfra og til at det sker, der er langt, siger Bo Spillerberg om skiftet. Læs også, gode danske nyheder, BSV med i Champions League, selvom man nærmer sig en alder, hvor de fleste aktiver begynder at overveje trappen ned, så er det ikke der, tankerne ligger for den rutinerede playmaker. Lysten til at spille er rigtig god. Jeg ser mere, at jeg har 4 år tilbage end 1 år tilbage lige nu. Det kan sagtens være, at det ser anderledes ud om 1½ år, men kroppen har det faktisk godt, lyder det fra Spillerberg. Bo Spillerberg har skrevet en 2-årig kontrakt med store gallen.